Sådan der. Jeg skulle lige mute min stream over på den der skærm, der er derovre. Den er sådan den, der sidder. Goffen. Når man lige tager sig en lur på sofaen. Og så lige sover over sig, så har man altså travlt. Og så har man altså travlt. Man skal på aftensmad, og man skal lige have sat det sidste stream op, og ja, men vi er klar. Det kører. Yes. Jeg har ikke nogen chatbox der ved siden af mig, tror jeg det er. Nej, den der sidder. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har nogen chatbox. Det har jeg ikke fået indstillet. Den der sidder. Yes. Den har jeg ikke lige fået indstillet. Hvorfor, det ved jeg ikke. Nej, jeg skulle være på arbejde helt. Ej, ja, det gør den. Det gør det selv med. Fedt. Den er lidt lille, den, ikke? Nå, nu må vi lige rode med den, Niklas. Ej, wasted er jeg ikke. Jeg er bare træt. Har været en lang dag. Så, man kan ikke altid se tip-top shiny ud, ligesom du gør. Retro. Så, men ja, det blev torsdag. Det er mig, der skal streame i dag. Ha! Fedt. Det kan vi jo altid godt lide. Når det er champion, der skal streame. Champion, han skal lige have noget sodavand. Og det går simpelthen tilbage fra min, bare tilbage til min barndom, da jeg var... Ja, jeg var 6-7 år gammel. Der spillede jeg det så ikke. Jeg tror faktisk, jeg spillede det i mine 10'ere. Jeg tror faktisk, det var første gang, jeg nogensinde spillede Super Metroid. Nej, ikke Super Metroid. Super Mario World. Wow, Niklas. Wow. Ja, det gjorde der. Altså, jeg blev født det år, Super Metroid udkom, så... Nej, ikke Super Metroid. Jo! Nej, ikke Super Metroid. Metroid! Nu skal jeg jo lige her, Metroid. Metroid. Hvornår udkom det første spil? Nej, 86. Så jeg var 2 år gammel, da det første Metroid udkom. Nej, sig forkert. Det er fordi, jeg sidder og kigger på... Okay, det er fordi, jeg sad og kiggede på det her. Så jeg kiggede på det der. Fordi det er det, vi skal spille. Ha, champion er for nysgerrig. Champion er kommet med på måden. Hold nu færdig, mand. Vi skal bare lige erase data. Fordi... Chatboxen er oveni der. Du skulle måske over og flytte kamera. Jeg kunne også bare flytte tekstboksen. Bum. Ha. Så smart er jeg. Ja, det er nemlig det. Det styrer jeg helt selv. Så. Nå, okay, jeg stod inde på... slut. Men ja, vi skal spille Mario World. Og det bliver en stjerne 96, hvilket vil sige, at vi skal klare alle baner og finde alle backdoors i alle de baner, der er to udgange i. Det hedder, det, så får du 96, så får, klarer du 96 baner. Så det er det, vi går efter. Og jeg vil blive højst sandsynligt ikke færdig i dag. Holy shit. Så det gør jeg heller ikke. Jeg vil ikke gøre det.
4 mister næsten 1000 deaths. Jeg kunne godt lave, jeg overvejede faktisk lidt at lave en Death Counter konkurrence, men så tænkte jeg, at at den har Niklas jo så fint gang i som overhovedet muligt, så det gør vi ikke. Det, der kommer med kalorier, der kommer... Øj! Shit! Jeg kan love jer, at der kom... Lost Levels er et børnespil. Ja, det er nemlig det rigtige til Lost Levels er et fucking børnespil, Niklas. Han skal bare slappe af. Det her... Men jeg kan løfte sløret for, at det næste spil, jeg skal spille, der kommer der uden tvivl Death Counter konkurrence. Så det kan jeg glæde jer til, for der kommer jeg til at dø. Jeg kommer til at dø. Meget. Sådan der aldrig skal ændres. Åh, Niklas snyder. Og hej Teddy. Nej! No! No! Åh, jeg røg lige et ekstra liv. Pis. Der var lige et ekstra liv. Nå, lort. Du lød da så meget. Du så også lidt hævet ud på, på Discord. Ikke hævet, havet. Du så lidt ramponeret ud. Du ved, lidt busted, lidt knækket, lidt Det var bare mit hår. Nå, okay, så det var dit hår, der var busted, okay. Og det lyder sgu da ikke godt, Niklas. Ej, kan du så, kan du lige... Nej, jeg har i hvert fald ikke. Jeg køber den heller ikke, før der kommer en ordentlig på den. Og ja, nu bliver jeg base for at... For at ikke... Men der er noget ordentligt på den. Det synes jeg ikke, der er. Ocarina of Time er ikke... Nok til, at jeg synes, der er noget værd på. Ej, ho! Kom så! Ja, tak. Hvad skal jeg lige for det, Lasse? Hvorfor ikke, spille... Lasse, skulle lige så godt bare sælge den til mig, hvis du ikke bruger den. Eller ikke sælge den til mig, giv den til mig selvfølgelig. Okay, venner,
vil se, hvad man kan gøre med Yoshi i det her spil. Sig lige ja eller nej i chatten. Man kan noget super fedt med Yoshi i det her spil. Vil I se det? Det er mega fedt. Ja, prøv at se her. Prøv at se, det her kan man. Skal lige, hvordan er det her? Det her kan... Huh? Det her kan man gøre med Yoshi. Så det er bare en skam, han ikke kigger med. Det er super nederen. Åh, det er godt, Niklas. Det er godt. Nej! Nej! Oh. Ej, Teddy. Du har købt et Apple Watch. Nej! Ja, okay. Jeg gad ikke. Jeg gad alligevel ikke have den der. Watch. Jeg har overvejet det, men jeg har det også bare sådan, jeg har et super sød, jeg har et super fedt ur i forvejen. Og jeg ved ikke, hvad fanden jeg skulle bruge et Apple Watch til. Jeg vil ikke bruge halvdelen af funktionerne alligevel. Nå, okay. I don't get it then. Champion doesn't get jokes. Ej, Niklas, mig og dem, som vi startede en co-op-verden i Stardew Valley. Fuck, det er fedt at spille 2. Det er altså mega nice. At spille en multiplayer starter med det. Nå, venner, er I klar til på søndag? Det er... Jeg er sådan helt øjne kig. Vi er inde og kig. Jeg har købt det på Switch, så... Så jeg kan ikke rigtig købe det. Så hun var inde, og så kostede det, jeg tror hun sagde, det kostede 105 eller noget. Så jeg altså overfører lige en 50'er til dig, så kan du købe det. Og hun havde allerede købt det. Så... No need! Jeg bruger mit ur til at se, hvad klokken er. Just saying. Ej, jeg er vildt, Niklas, med, hvad hedder det, den nye camboarder. Jeg synes, det er mega fedt, at vi har fået en border i stedet for, at det blev meget mere stilrent. Jeg synes, det er fedt, de ændringer, du har gået med til at lave. Også at vi har taget skridtet væk fra den der. Ikke at den væk var fed, fordi det var den da. Lige da vi startede, sådan noget, vi var... Men jeg synes også bare, at den blev uddateret. Jeg synes, det nye setup, vi har fået, det er mega fedt. Sindssygt skulderklap til dig for at lave det. Det... Åh, det er søsteren! Howdy! Men ja, det er virkelig sindssygt stor skulderklap til dig, Niklas. Det... Så kravler jeg bare over på den anden side. Smarter! Du.
Jeg vil ønske, at jeg var lige så dygtig, som du er. Jeg ved godt, at jeg bare kan sætte mig ned og lære det, men jeg har det også bare sådan. Ja, ja, det ved jeg godt. Og jeg har også tiden til det, men jeg har også bare sådan. Skal jeg også i gang med det, og jeg er bagud i så mange andre ting, tv-serier, og har også en masse spil, jeg godt kunne tænke mig at spille, og nu har jeg lige en Koopa-tuber, der lige skal smås. Ej, hvor jeg er elendig. Ja, sådan der. Du gør det, fordi du kan være. Fedt. Nå jo, det synes jeg også, at det er. Synes også, det er super fedt, super spændende. Det er bare det der med at sætte sig og komme i gang, ikke? Åh, jeg har købt lappe. Ja, ja, det ved jeg godt, men. Og jeg installerede lige Age of Empires 4 i dag. Det fyldte kun, Niklas, det fyldte kun 36 GB. Det fyldte ikke de der 84. Så. Ja. Nej! Åh, for pokker. Link til. Hvad skal jeg linke til? Kom så, giv mig det der. Ha! Det her, det er simpelthen... Det her, det er simpelthen det fedeste item i spillet. Det er bare ikke så fedt, når du har Yoshi. Så nu ditcher vi lige Yoshi en gang her. Det her, det er mit yndlingsitem i hele Mario-universet. Jeg skal bare lige huske, hvordan jeg skal bruge det. Jeg skal ikke bruge D-pad. Jeg skal bruge D-pad til at spille. Okay, hvorfor er det, jeg ikke kan finde ud af at bruge kappe længere? Sådan der. Det ved jeg sgu ikke. Jeg pre-installede det bare, hvad hedder det... på Game Pass. Det fyldte kun... Det kan også så også godt være, at jeg skal installere mig nu, når jeg installerer det fuldt. Jeg pre-installede det bare. Jeg pre-installede det med 17 minutter tilbage. Så... What? Så er det fejl i det, så er det fejl i det, fordi jeg havde pre-install. Nå! Og nej, Niklas, du har ikke en 500 GB harddisk liggende. Nej, det har du, ja. Nej, Niklas. Niklas. Det er Yoshi. Det er Yoshi douchebag move. That hard drive belongs to me. Der er en standardvision, der ikke fylder så meget. Hvorfor også vælge en eller anden sindssyg pack, du ikke kommer til at bruge. Og jeg installerede, hvad hedder det, shaders i til Minecraft. Fuck, det ser godt ud, mand. Jeg var træt af standard vanilla Minecraft, så jeg installerede shaders, og det ser mega godt ud.
Nå, er I klar til på lørdag? Ladies and gentlemen, det bliver super fedt. Lige direkte fra Champions Crib. Mistede jeg ham? Nej, jeg render rundt der. Kom her, Yoshi. Yoshi, kom så. Og det er vi andre også. Det gør du ikke, Niklas. Du bliver ikke syg. Du er... Fuck. Ej, der er vi helt enige, søster. Det må han ikke. Hvordan har du det, søster? Det er... Er det nu, jeg lige skal plukke ikke kun søndag, men, eller ikke kun lørdag, men også søndag? Nej, men Niklas... Nej, Niklas, du kommer lørdag, fordi jeg skal have min harddisk. Om du så ligger, så må du ligge ude i Patricks bil og sove. Jeg er fuldstændig glad. Jeg skal have min harddisk. Jeg har det personligt. Har det sindssygt fint. Jeg skal se Nightmare Before Christmas. På søndag, og jeg skal chille, og så skal jeg se Nightmare Before Christmas. Fuck. Det skal jeg også. Det er også en fed film, søster. Så. Ladies and gentlemen, der er den første genvej. Nej. Pis. Ej, så ryger den ud af frame. Hvad så, Jonesy? Men på søndag, der vender jeg tilbage på min egen kanal. Og ved I, hvad vi skal lave der? Der skal vi spille Deadly Premonition. Kanelgifler. Hvad er der med kanelgifler? Hvorfor siger du kanelgifler? What? Hvad har kanelgifler altså at gøre med, at jeg skal streame Deadly Premonition? Jeg skal ikke streame kanelgifler. Niklas, for satan. Jeg skal sgu streame Deadly Premonition. Vi skal gå videre. 1930. Ligesom altid. Nej, ikke Baystream. Jeg har ikke fået købt en GoPro. Nej! Jeg kan ikke finde noget af den her bane. Jeg har ikke fået købt en GoPro, så det skal vi ikke. Jeg kunne godt bruge min telefon, men så har jeg ikke nogen måde for at se chat på. Jo, det har jeg jo egentlig. Du kommer jo alligevel ikke at se, Jonesy, fordi det er en weekend, og du har ikke tid.
Det er ligesom Internet. Det kommer du heller aldrig at se jer. Og hver eneste gang, så er vi så græder vi os selv i søvn, fordi du ikke er der. Ja, selvfølgelig. Søster, 19.30 på søndag streamer jeg Deadly Premonition. 19.30. Åh, oh, skal vi se, min mor har skrevet til mig. Okay. Nå, super. Nej! Jeg havde en aftale med hende lørdag, som jeg kunne aflyse. Det var fordi, søster, det var fordi min mor skrev en besked til mig. Til det for helvede. Åh, oh, idiot. Åh, det var nice, den der til det. Ender klub, what? Ender, hvad? Jeg dør. Ja, et. No! Skal jeg forfra? Den bryder jeg mig stadig ikke om. Den synes jeg, den er død. Den meme kan champion ikke lide. Nej, min mor aner ikke. Min mor ved ikke, at det her. Hun ved godt, jeg er med på hjemmesiden, og hjemmesiden findes og sådan, men hun ved ikke, hvad streaming er. Ej, jeg skulle købe nogle småting og en lampe til på lørdag, så jeg kan få noget bedre lys og sådan noget. Så spurgte min mor, om hun ville med en tur i Harald Nyborg, fordi det var det, jeg skulle have dem. Så er de åbenbart begyndt at snakke lidt, og mine forældre og sådan noget, så havde min far været irriteret over hans fjernsyn, at han aldrig kunne se noget på det, og bla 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 bla. Så har min storesøster snakket lidt andet om en Chromecast. Så det endte kraftedeme med, at mine forældre købte en Chromecast i Harald Nyborg. Jeg tænkte også bare, what the fuck? Mine forældre, der var sådan i midten af 60'erne, har lige købt en Chromecast. Ja, og en super elendig meme, vil jeg gerne lige påpege. Virkelig dårlig. Super dårlig stil. Nej, søster. Du er den sidste, jeg vil. Det er hårdt at være champion. Jeg siger det bare. Ej, så nåede jeg den ikke engang. It's hard being a champion. Siger det bare. Nej, jeg streamer Deadly Premonition på søndag. For at komme tilbage på sporet. Ej, for hold kæft, mand. Jeg har endda skrevet det på Discord. Nej, jeg har faktisk ikke skrevet tidspunktet på Discord. Jeg har skrevet på Discord, da jeg streamer på søndag igen. Og den her gang, så prøver jeg noget splint nyt. Jeg har snakket lidt med Niklas om det.
og snakke lidt med Dels om det. Det var faktisk hende, der foreslog mig at gøre det. Jeg streamer simpelthen på dansk. Prøv at skifte til dansk, se hvordan det kommer til at gå. Niklas, stop. Pas. Ej, var du ikke syg? Skal du ikke passe og pleje dig selv? Yes, sådan. Nu tager jeg lige... Jeg synes godt nok, du er meget syg lige for tiden, Jonesy. Nej, det var sgu den rigtige vej. Super. Merci. Det er en plads chokolade. Just in case you didn't know. Det skal jeg også. Jeg havde lige en af... Der lå min butikschef det. Ja, jeg lukker min butikschef for forsvundne arena. Stormring af børn. Confirmed søsteren mener, man bliver syg hele tiden, når man omringer børn. Champion, han er vild. Prøv at se det der. Jeg kan godt overføre en 100 kroner til dig, så kan du få noget junk food, Niklas. Jeg har råd til at give en kammerat pizza, men jeg har sgu ikke råd til en rød idé.
Oh, shit. Jeg synes hellere, at Jonesy, du skal donere en OLED til champen. Jeg ved godt, jeg har sagt nej, og det gør jeg i princip, at jeg synes, det er vildt, og der har jeg bare sådan, hvis det nu var min egen stream, og han smed for eksempel 4.000 kroner ind til mig på PayPal. Så er det begyndt at tude for første. Men så er det jo en donation, så har det bare sådan... Jeg er blevet overvældet. Det vil jeg. Jeg vil sige, du er en fucking idiot. Det vil jeg også sige. Så virker det Patrick bare som fucking idiot. Ikke at Patrick er en... Patrick er en fucking idiot, men... jeg vil... se det som fuldstændig sindssygt. Fordi det er fucking mange penge at give. Jeg ved, der er nogen, der gør det. Jeg skal lige ind i det her igen. Selvfølgelig er det skills, altså. Det er mig, der spiller Super Mario World. Selvfølgelig er det skills. Har I hørt, at de snakker om, at der vil være mange chipset til Teddy kommer med til Internet. Det bliver mega fedt. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Tak, Jonesy. Niklas, tak. Se, du kunne lære noget af, Jonesy. Det er en god kammerat, det der. Ej, så er jeg glad for, Niklas. Ikke kun tilt. Dem er der fandme også mange af, tilt klips mig, der tilter. Det... Bare vent fra næste uge af. Der bliver det sindssygt. Jeg spiller kun lige Super Mario World i dag. Og som de fleste de ved, så skal jeg jo spille... Så skal jeg spille Dread på søndag. Nej, på lørdag. Her hedder det. Og så fortsætter jeg med Dread. Når jeg har streamet. Efterfølgende så fra næste uge, der spiller Dread. Gennemfører det på stream. Og jeg skal lige sige, at jeg ikke gennemfører det endnu. Jeg når heller ikke at gennemføre det. Det er sådan lidt atypisk. Det er lidt nederen, men Thank you.
Nej, vi klæder os ikke ud. Oh, blame game. Så er der blame game fra Ikaros. Hey, Niklas, husk også lige at købe noget til zone. What? Morton Cooper Jr. of Castle 2 is now just a memory. The next area is the underground Vanilla Dome. What traps await Mario in the new world? What will become of Princess Toadstool? Apparently. En jagt på svampe hårdt som mig. Sker der lige for, hvad er det, du leder efter, Niklas? Jeg går ind på listen. Nu gider jeg ikke mere. Nu tager jeg listen. Nu er det slut. Nu dør baby. Hvorfor skulle det? Nu gik det lige så godt. Det har vi, søster. Niklas har en liste, han kan kigge på i... Ja, hovedkulsen er i lavaen, idiot. Det gør den selv. Det gør den rent faktisk selv. Forfra. Spasser mongol, mand. Hahaha. Det er godt det der, Teddy. Tedski, det er godt. Tedski, my friend. Det er klasse. Jeg skal kraftigt ikke komme her, tror han, når han der ikke er også der. Til dengang. Nej, Niklas, det er et sted. Nej! Nå, du havde liv dengang. Nå, ja. Og vi er real? Hvad mener du? Ja, ej! Kæft, mand. Ej, jeg er mongol. Ja, se. Det er mig, der er inde i Waluigi. Bare lige...
In case you didn't know. Det er mig, der er Wario og Waluigi. At the same time. Ikke på den. Niklas, vi to, vi får et meget stort problem med hinanden, hvis ikke snart du tager dig sammen og lader være med at være ond. Der er for meget Yoshi over dig lige nu. Det klæder dig ikke. Den der. Nå, hvad så venner, hygger vi ellers her til aften? Ej, søster. Skal du høre noget? Hvis du stadig er. Nej, nice, det. Jeg gav, hvad hedder det, Maria en tidlig julegave i år. En Switch Lite. Men, og så fik hun mit andet udkort. Så hvis I spiller Animal Crossing, og mangler nye ven. Ja, hun gjorde. Hun havde set, hvad hedder det? Det var fordi hun havde set Teddy, der er en hemmelig vej, den her. Det var fordi hun havde set Teddy stream Animal Crossing Direct, og så var hun helt op at køre over den. Og så tænkte jeg, jeg giver en kraft af min Switch. Og så fandt vi, og så købte jeg, så sagde jeg til hende, at jeg ville købe en Switch til hende julegave, hvis hun ville godkende det. At de er jo fucking dyre, de der Switch Lights. Så hun gik på DBA, og så fandt hun en, der næsten ikke var brugt overhovedet. Sindssygt godt, sindssygt god stand. Har måske brugt den 2-3 gange, og kasse rigtig ordentligt, hvad hedder det, stadig emballage og indpakning, og alt var der fuldstændig, 900 kroner, så hun spiller både Animal Crossing og Stardew Valley, Så hvis der er nogen af jer, der stadig spiller Animal Crossing, og har lyst til at være venner med hende, så siger jeg bare til. Enten så skriv til på Discord. Og det var faktisk også en sindssygt god handel. Sparer mig for 1000 kroner. Så det var en rigtig god handel. Ikke at det gjorde noget. Hvis jeg skulle have givet de 1000 ekstra, fordi jeg har dem. Men det er fedt at kunne spare lidt. Altså, hun blev sindssygt glad for den. Jeg skal lige have fundet det billigt. Fysisk, så starter jeg også på at spille Animal Crossing igen. Altså, kan det godt være, at jeg starter forfra.
at jeg holder lagersalg, og så sælger jeg alt, og deler alle mine penge ud. Og så begynder jeg nok også at spille igen. Jeg lige ved at skrive til dig klokken 23 i går aftes, Niklas, men så sad du og spillede LOL, så jeg tænkte bare, ej, det venter jeg med. Prøv at se alt det her clutch movement, man. Run, run. Ah, der var den der. Okay. Shit. Ah. Shit, de kommer. Wow, de kommer igen, det er rigtigt. Se, søster. Tak fordi du gad at kigge forbi. Det var super hyggeligt. Okay, det var forkert. As always, it was hyggeligt, at du gad at kigge forbi. Ah, pis. Så siger man noget til dig, så svarer du ikke. Men du er her. God stil, Niklas. God stil. I guess you are out of the skies then. Jeg sagde bare, jeg var ved at skrive til dig i går aftes kl. 23, men så tænkte jeg, ej, nok kan det være, for du har spillet LOL. Så er de blevet snart hamret forvirret, så... Ja, selvfølgelig er det det. When the champion talks, you listen. Ej, jeg så kiggede på... Stream Deck. Og så, hvad hedder det, standard Stream Deck, det med 15 knapper. Der er to udgaver, så er sådan helt... Hvorfor er der to udgaver? Hvad er forskellen? Jeg fandt så ud af, hvad forskellen var. Så... Bye.
Slippery floors. Ja, og der kan du tage det MK2, og der kan du også tage USB-stikket ud af den. Og der er en stander med til. Så den overvejer jeg faktisk at købe den lige på 100 kr. Dyrere, men altså også super fed, at der er stander med til den, og at du kan skifte faceplates og alt sådan noget fint. Det er mega fedt. Men de der faceplates, er det sådan nogle, du selv laver, eller nogle, du køber hos via Elgato, eller... Eller hvad der er ved. Ja, det skulle jeg til det, men det kunne jeg ikke lige få gjort. Jeg er ikke pro Mario spiller. Eller jo, det er jeg, men... Jeg hellere lige huske at tage nogle point til mig selv, hvis det her. Okay, to. Sindssygt svært at gøre med Yoshi. Hvad skal man hoppe af ham? Ej, Niklas, jeg er altså stadig fan af den nye kamera-border. Jeg synes, det er så fedt. Jeg synes, det er så mega nice. At du bare har den. Jeg er sindssygt... Det er sindssygt fedt at kigge over. Og du bare har den der... Du har den der Ortak... det der kedelige grå indkop. Kan mere, at du bare har kamera-borderen. Og ej, det er luksus. Det er lækkert. Det er lækkert. Ja, ja, det var fedt, men det her, det er federe. Nu offer jeg lige Yoshi. Død over dinoen. Okay, det er så forkert knap, du lige ramte der. Så, nej! I må godt sige, at jeg er en idiot. Og jeg er dårlig til at spille Mario, fordi jeg er kræftet med. Tak, Lasse. Jeg havde faktisk regnet med. Ja, jeg vidste det bare. Jeg vidste, at enten Jonesy eller Teddy ville komme med den. Jeg vidste det bare. Tak. Tak, Lasse. Glæder du dig ikke helt vildt meget til Antonight på lørdag, Jonesy? Det bliver mega fedt. Mig, der skal spille Dread. Teddy kommer. Niklas kommer, Patrick kommer,
Darte kommer som gæst. Det bliver fucking fedt. Glæder du dig ikke bare til at sidde og kigge med hele stream igennem? Og Teddy laver noget, og som en overraskelse, jeg ved ikke engang, hvad der er Teddy, han laver. Nej, fordi jeg starter forfra i Dirty Bodley. Hej, velkommen til. Nej, jeg starter forfra. Altså, jeg starter ikke forfra. Bossen kommer også. Så vi er faktisk næsten fuld hus. Vil du lige være sød og skyde den der? Tak. Hvis man lægger mærke til det, så hvad hedder det, skyder han med PlayStation-taster. Jeg hader den her dungeon. Den er så hjernedød. Åndssvagt. Sådan der. Og det var første fejl. Vi tager den svære vej, kan jeg se. Yes. GG. Ja. Så nej, jeg har ikke gennemført det. Ikke endnu. Jeg arbejder stærkt på at gennemføre det på min egen. Det går ikke så godt. Ej, pis. Der er lidt særbosser, så... Jeg sad og slås med en boss i spillet. Jeg fortæller ikke, hvilken boss det er, fordi så kommer til at spoile for folk, der ikke har spillet spillet, og det ikke gider ikke. Men der er en boss på et tidspunkt i spillet. Hvor der er to forskellige måder, du kan klare den på. Der er den rigtige måde, der er den nemme måde, og så er der den rigtige måde, som jeg mener, der er den forkerte måde, som der er den svære måde. Så der er to måder at klare den på. Der er en nem måde, og der er en... Og der er en svær måde. Jeg sad i 3 timer og prøvede på at klare bossen på den svære måde. Og jeg kan prøve at spørge Niklas, når han kommer tilbage, om hvordan mine reaktioner på selve bossen og selve spillet var under de 3 timer. Fordi Niklas har lidt under den her playthrough af Dreadfort. Det er ham, jeg har hylet til, når det ikke hylet til. Ja, 3 timer brugte jeg på at klare den boss, fordi jeg kunne simpelthen ikke klare den. Jeg kunne simpelthen ikke klare den boss. Lige meget hvad jeg gjorde, så kunne jeg simpelthen ikke klare den, indtil jeg fandt ud af, at jeg gjorde det på den hårde måde, som ikke er den rigtige måde at gøre det på. Og det fandt jeg simpelthen ud af ved at bruge en guide. Niklas sagde, hvorfor går du ikke bare på nettet? Hvorfor går du ikke bare ind og finder en guide? Der ligesom kan i det mindste bare hjælpe dig til nogle tips og trick. Nej, det var ikke slutbossen. Men jeg fik klaret bossen. Og jeg kom videre. Buddy, har du klaret spillet? Hvis nu jeg siger gange 2. Er du så med på, hvad jeg mener? Det. Ja, du er med på, hvad jeg mener. Ja, miniboss. Ja, brugte jeg 3 timer på. Og du er med på, hvad jeg mener. Og nu griner du af mig. Fedt. Ej, det... Jeg prøvede at klare det på samme måde, som du gør med den første af dem.
det er boss, der gentager sig et par gange. Den miniboss, der gentager sig et par gange i spillet. Og jeg prøvede på samme måde som med den første boss af dem. Det var så ikke den rigtige måde. Du skød bare. Ja. Så er en kubeling. Skyd kubeling, mand. Hvor er den? Og det, prøv at spørge Niklas, som jeg havde som mod. Prøv at spørge Niklas, hvilken karakter jeg har givet til spil under de 3 timer. Fordi Niklas måtte høre på det. Jeg giver Niklas sindssygt meget credit for, at I stadig har givet at snakke med mig. For er det sindssygt, jeg har hyldet meget til ham på Discord over spillet. Det har været voldsomt. Jeg sad og snakkede i telefon med Maria, lige da jeg begyndte at skulle klare den, gå i gang med den. Til sidst så sagde hun bare, nu gider jeg ikke høre mere på dig. Nu lægger vi på, og så snakker vi på et andet tidspunkt. Og så sagde Niklas, så sagde Niklas, at nu skulle jeg tage mig sammen. Nu måtte jeg fandme gå ind og finde en guide. Og så gik jeg ind og fandt en guide. Og så brugte jeg 4 forsøg, og så klarede den. Men ja, alle mine frustrationer ved Dread kommer ud i tekstformat, når jeg er færdig med det. Kan lige så godt afsløre på nuværende tidspunkt, at jeg skriver en artikel, ikke kun om Dread, men om 2D Metroid i sin helhed, hvor jeg gennemgår simpelthen hele 2D-universet. Sådan giver mit besøg på universet og dens Metroids niche i videospil og hvad spillene har betydet for industrien, og bare Nintendo generelt, fordi Metroid har alligevel været et Nintendo-flagskib i mange år. Så den kommer på et eller andet tidspunkt, når jeg lige har forklaret Dread og får skrevet lidt ting og sager ned. Åh, der var. Lemmy Cooper! Oh my god, no. Okay, det bliver ikke den måde, vi tager den på. Det bliver ikke den måde, vi tager den på. Eller er det? Det er det.
Nej, det er det ikke. Der er for langt. Og så skilder jeg ikke i... Eller er? Skal vi prøve den? Skal vi prøve at gøre det på den måde? Ja, jeg prøver at gøre det på den måde. Nej, det gør vi ikke. Vi tager den ikke på den måde. Det er pissigt sådan, det der. Det kan man også godt. Man kan godt gøre det på den måde. Men, jeg kan ikke huske... Jeg har ikke skillers nok til det. Ja. Jeg har gjort det på et tidspunkt. På den anden måde. Så nu tager vi det bare på den åndssvær måde. Den måde, der er skidt til. Og der kunne vi så, hvis vi havde haft Yoshi, så kunne vi have flowerbane igen, men den har vi ikke. Kan jeg gøre det her? Pis. Nå, det kunne vi så heller ikke. Vi har heldigvis et ja, headbanger til Hvad tænkte de på Nintendo, da I lavede det her? Fuck. All this for this. Wow, for et ekstra liv. Okay, det var det godt. Hej, Yoshi. Ja, koster her. Yoshi. Koster. Du er så upålidelig. Ej, jo, ja.
Yoshi er her heldigvis ikke i dag. Der er Scumbag heller ikke. Oh, happy days! Oh, nu kommer han op til mig. Ej, nej, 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 jeg skal lige have Yoshi med mig. Nå, kunne være også, at jeg skulle svare min mor. Til Yoshi. Nej, hvornår snakker du nogensinde pænt om Yoshi? Og Scumbag må godt komme. Yoshi må. Han er god nok. Han bliver triggeret. Det var godt. Det var klasse. Hold nu kæft, det var godt. Skal jeg forfra, ikke? Eller noget af midtpunktet? Guder. Forfra, yes. Og så er der de der ting der. Ej, hold nu op. Okay, jeg kan godt jobbe på dem. Super. Det er altid fedt, når Yoshi han bliver triggeret. Det redder bare virkelig min dag. Jeg har været død mange gange. Dejligt. Men altså, Dalek, du kunne jo komme fra starten af streamen, og så se, hvor mange gange jeg havde døde. Altså, you know. Men jeg har ikke dødsfælder på, så. Der er altid undskyldninger med dig, Dalek. Altid. Så er det det ene, og så er det det andet, og så er det det tredje, og det fjerde, og det femte, og det sjette, og det syvende, og det ottende. Ej, jeg er ikke død mindre end 10 gange. Jeg tror, jeg er død en... Jeg er over 10 gange, er jeg død. Ja, præcis, Bodley. Bodley har lært det. Det kommer vi heller ikke til, fordi der kan jeg bare smide ham ud i haven, hvis han ikke opfører sig ordentligt. Ludvig! Von Cooper! Kom så, Ludvig! Von Koopa. Bitch. Så civiliseret. Så kan I smide mig med. Have, jeg har havecam. Jeg får came ud i haven. fedt. Havecam. Han har faktisk meget god body. Hey, okay. Det er så fedt, så får bjerget plaster på. Jeg må godt drille Dalek. For Dalek kan tage det. Ja, det gjorde jeg, Reto.
Jeg er kendt som The Koopaling Killer. Arthur, det er den der taskehund, du har købt dig. Okay, vi offrer lige Yoshi der. Fuck. Det er jo fordi... Nej, hold kæft. Det er fordi Retro, han er en skurk. Kender jeg også bare misforstået. Ja, Niklas. Ganon er også bare misforstået, det burde du vide. Ganondorf er en misforstået sjæl. You of all people should know. Okay, det kunne jeg så ikke. Sådan der. Nå, han døde. Det koster en Switch. Over det det. Så bærer jeg den også, og det hele kommer med den. Ganon har ambitioner, der har Link og Zelda ikke. What? What? Altså, jeg vil så lige sige, Darte kan nemmere ved at komme til Fyn, end jeg har, fordi han har motorvejen lige i baghaven. Det har jeg ikke. Dårligt hoppet. Ja, vi skal også have alle dejligt. Vi skal have alle 76 udgang, 96 udgange. Lige bare her 5 km fra hvor jeg bor. Ja, jeg bor i Janelund. Jeg skal først til Sorø for at komme på motorvejen. Jeg skal først til Slagelse for at komme. Du er nemmere ved det, altså. Du skal bare ud på stationen, så kan du komme. Jeg skal først til Høng, og så skal jeg med fucking togbus og... alt muligt lort. Plus du bil og kørekort. I don't. Jeg har ikke engang kørekort. Det er faktisk lidt. Ja. Ja, hvem er spurgt til det? Der er ikke, hvem er spurgt til det på Pedersborg? Just saying.
Ej! Fuck. Nej. Der er mange! Der er mange pus! Hold nu op! Jeg gider ikke de pus. Jeg vil ud! Jeg frygter boss battle. Kan jeg ikke gå videre? Jo. Så kan jeg komme videre. Er det her, den er? Det er eksplodet. Fedt. Shit. Nej, jeg bor ikke i stadiet. Jeg bor i en forstad. Jeg ved ikke, kan man godt kalde det. Jeg bor i Tjernlund. Det ligger sådan 15 km fra Slagelse i bil. Men altså, som sagt, jeg har givet mit tilbud. En Switch over det, så skal jeg sgu nok komme med kage. Altså, I have named my price. Og det kan vi også godt, hvorfor ikke? Især nu, når jeg har læst, at der går rygter om, at at der er hardware shortage, så det først kommer på tale, at i 2023, at der kommer nye modeller. Det er fucking lang tid, man skal vente på en Xbox eller en PlayStation 5. Så lang tid gider jeg sgu ikke at vente. NEJ! Shit. Ja. Og det er fordi, de ikke kan få med. Og det er sindssygt, at de kan. Det er virkelig trivielt. Altså store firmaer ikke kan følge med. Ja. Jeg synes, jeg læste, det var Intel, der ikke kunne følge med. Så det er næsten lige før, at der kommer en PlayStation 6, inden de når at de når at lave play, at de når det. Niklas skylder Q-Shop en nyere lunge. Er det, fuck. Pis. Nej. Pis. Sok og Streamlabs lige imok. Sig mig, Niklas, hvordan har Muni det? Jeg synes, det er lang tid siden, jeg sidder under til ham. Med sit internet. Det er trist. Jeg synes bare efterhånden, det er noget tid, siden vi har set ham sidst. Og trist. Ej, hvor er jeg dårlig.
Ja, han var lidt, skuffet over, at vi ikke spillede Dread på release. Åh nej, ikke de der sovende pingviner. Seriøst, Jonesy. God minigolfturnering. Okay, du spillede simpelthen en halv time for ham på stream, eller hvad? Privat stream. Det lyder så forkert. Gav en halv time på privat stream. Nå, okay, ja, okay, på Discord. Yes, så. Kaboom! Kaboom! Spoosh! Kaboom! Jeg forstår ikke dem, der er vigtigt, der kan købe det. Det er godt. Det er sikkert. Der er faktisk kommet en demo. Har I set det? Jeg kan godt lide, at Nintendo udgiver demo til spil efter spillet udkommer. Er det ikke sådan normalt, at man udgiver demo til spillet inden udkommer? Muni. Ja, præcis. Hvor er det? Jeg morer mig også over det der liste, at når Nintendo udgiver en demo. Tænkte også bare, er det ikke sådan, når man gør indspillet udkommer? Nej, champen er kommet videre. Fra den ene boss til den anden boss. Men champen er videre. Nu slår han bare med den næste boss. Og det er en rigtig boss. Det er egentlig det rigtige boss, og den er bare åndssvag. Boss battles i det her spil er... I det spil er hardcore. Åh, hold nu op med det der easy fis. Det er... Du skulle virkelig prøve at spille det, Dalek. Så skal jeg Ghost House alligevel. Ja, but nu skal jeg så spille Dread på lørdag, ikke? Men Dalek skal så til gengæld spille Donkey Kong Country 2. Så... Jeg glæder mig til at spille Dread. For at stream. For jeg ved også, hvem jeg har med, hvem jeg skal have med mig som partner på sofaen. Så det bliver fedt. Jeg glæder mig sindssygt meget. Ja, enig. Introen i Dread er...
skal I huske, at det ikke den første dør, vi skal ud af her. Jo, nej. Han burde ikke klare det på hardcore. Det kommer jeg aldrig til. Jeg kommer aldrig til at klare det på hardcore. Det er for sygt. Så mange problemer jeg har haft med det på easy. Eller ikke på easy, på normal. Og så spille det på hardcore. Ej, ellers tak. Fuck, har jeg gang i? Så er vi bare lige overpowered her, venner. Det er sjovt, Niklas blev sindssygt. Man kunne virkelig mærke på, om han blev fornærmet, da jeg sad og sammenlignede Dread med et From Software-spil. Det var han ikke helt enig med mig i. Jeg tror, det er Dead Souls, eller sådan noget, jeg havde sammenlignet Dread med. Det var han ikke helt enig med mig i. Det er sjovt. Pis og lort. Ej, det... Åh, kæft, mand. Åh, det er dårligt tegnet, det der. Ah, okay. Ja, nå, så. Men det er så også bare på sin plads at sige, at jeg elsker Dread. Altså, spillet er hjernedødt svært til tider. Sindssygt fede boss battles, svære boss battles. Spillet er svært i sig selv. I forhold til andre spil i genren. Og det er nok også det, der trigger mig. Det er fordi, jeg er slet ikke vant til den sværhedsgrad i et Metroid-spil. Jeg ved, at Metroid-spillere er udfordrende. Jo, det er... Ej, for helvede. Det er de. Men... Ah, nu går det sådan der. Men det er også, når man er vant til, at et spil ikke er så svært. Altså, lige pludselig, du har de udfordringer, og spillet du har, så er det også klart, at så reagerer du også ud fra det. Hvad så ikke så meget fornærmet, og selvfølgelig er det ude. Og så bliver det bedre dækkende. Ja, ja.
det var også, det var også, hvad hedder det, det var det, det, var det samme. I Dread eller hvad? Jeg tror ikke, jeg har set nogen blå fireflies i Dread. Jeg har ikke set nogen blå fireflies i Dread. Så skal jeg ikke kunne sige det. De fleste sværme af Night Fireflies, der, den skyder du bare så brev, så giver de den energi. Åh nej, ikke sådan der. De er mega irriterende, de her baner. Men jeg har det, jeg har det som Niklas, jeg har været sindssygt irriteret over spillet, indtil jeg lige fik knækket koden. For eksempel med den omtalte boss der, miniboss. Da jeg endelig fik knækket koden og kom videre, der var det jo fedt. Altså, der forsvandt den der vrede, du havde over spillet. Den forsvandt. Og det er meget af det, der har været mit problem med Dread. Åh, for helvede. Det er, jeg har ikke forstået, hvordan du skulle klare en vis del af spillet, eller en vis boss, eller et eller andet. Men da jeg så endelig fandt ud af, okay, det er sådan her, du gør det. Det er sådan her, du kringler den. Så er det jo sådan en fucking fed oplevelse. Fucking fedt spil, altså. Nu skal jeg lige være færdig med det, men som jeg har sagt før, så ligger det sig op af det bedste 2D Metroid-spil. Der vil vide. Jeg fik en ability i spillet, hvor jeg skrev til Niklas, og jeg har lige fået den her ability. Hvor jeg var bare var helt op, jeg var helt op flyvende over den der ability, fordi at det var så fed. Og Niklas så skrev, han kunne ikke sådan helt rigtig finde ud af at bruge den. Og jeg var også bare sådan, det er så også fair nok, men fuck, den er fed. Ja, enig på det. Og lige nu er du sådan, hvor fanden kommer jeg videre? Hvor fanden skal jeg hen? Så finder du ud af, hvor du skal hen. Og så får du den næste ability. Og så er du bare sådan helt, ja! Kæft det fedt. Kæft det vildt. Men der er et lækkert flow og et lækkert pace i spillet. Det må man sgu give dem. Det har de klart, det har de nailet. Nej, ikke Screw Attack Space Jump. Bare ren Space Jump. Den er fucking fed Space Jump. Ej, du gør ikke igen! Nå. Jeg skal lige ind i en anden bane og have nogle abilities. Eller ikke nogle abilities, nogle At double jump er ikke double jump er heller ikke sådan helt vildt godt lavet. Jeg synes, det fedeste ability i spillet, det er, jeg ved ikke, om jeg vil sidde og røbe de abilities, der er i spillet. Over for folk, der ikke har spillet det, men der er nogle fede ting i, der er nogle fede ting i spillet. Uden tvivl, der er nogle fede abilities, de har prøvet ind i spillet, hvor man tænker, fuck, hvor er det godt lavet.
Okay, på den her pace, jeg er på lige nu, ikke? Så tror jeg rent faktisk, at jeg vil kunne gennemføre spillet. Inden streamen er slut. Ikke fuldt gennemført med alle baner, alle udgangen, men jeg vil i hvert fald kunne klare det, så vi kan vende tilbage til det på et andet tidspunkt. Roy. Wow. Kom så, Roy. Ah, pis. Sådan. Så er det altså, så nakker vi endnu en. Så var der endnu en Koopalin. Er de, ja, selvfølgelig er det der. Og to sekunder, så får jeg lige lov til at se på min lækre sol. Ja, det gør den også. Min sofa den ruder. Der ligger noget fjernbetjening og noget tæppe og... det gør den ikke. Der er ryddet op. Der er skam. Der kommer til at være ryddet op på sofaen. Det kommer til at være ryddeligt. Når det er, at vi kommer. Så... Jo. Så ja. Her skruer vi bare for mig. Er det nogen udtalelse at komme med? Nå ja. Det gør da ret, Niklas. Oh, du glemmer også lige Dalek. Ja, han er måske ikke skræmt. De skal jo tænke på Dalek Gate Crew.
Men jeg har faktisk overvejet, fordi inden for den nærmeste fremtid, der køber jeg et capture card. Et nyt capture card. Og så overvejer jeg faktisk at give Dalek mit capture card. Det jeg har nu. Kunne det måske være? Who knows? Jeg vil se et nyt medlem til streamteamet. Who knows? Jeg ved godt, det er en ældre model, men det fungerer stadig fint, og han kan streame Nintendo, og han kan streame. Men han kan streame alt, bare ikke i 1050 milliarder og 4K og 300 milliarder K, og men det er stadig et capture card, der fungerer. Og han har længe snakket om, at han gerne vil have et capture card. Og så alligevel køber den nyt et, så tænker jeg, så kan han sgu lige så godt bare få mit. Ja. Og det er også fint nok, altså. De fleste Nintendo-spil, hvis det er Nintendo-content, han skal lave for os. Der er de fleste Nintendo-spil, de kører også kun 30 frames, så. Jeg tror ikke, han er her, Niklas, så han hører det, men altså. Jeg kan da sagtens nævne det igen, og da han kommer tilbage på et andet tidspunkt. Eller så kan jeg bare læse, hvad skal jeg sige? Woo! Ej, først skal jeg have et stream deck, og så skal jeg have et capture card. Nu vil jeg gerne snart have et nyt capture card, så. Hvad er det for net? Det er Elgato, du har købt, ikke? HD60 Plus, eller hvor der var også? Det er også sådan lidt, jeg skal ud her. Det har ikke S-video input, vel? Give me a break. Ja. Jeg skal, altså ikke fordi, jeg skal ikke bruge S-video til noget, men. Kom så, lille bue. Fantastisk luksus. Lækkert. Nå, Lasse, har du hørt, at jeg streamer videre på søndag? På min egen kanal? Jeg skal bare lige have, skal jeg lige bruge lørdag eller søndag på at sætte min egen kanal op? Er du hernede? Ja, det er du. To der.
Og det ser også ud som om min stream, den er, hvad hedder det, min at OBS, eller hvad fuck det nu var, Switch, eller hvad nu var, der var grund i, at jeg havde frame drops. Jeg har klaret sig selv. For jeg har vitterligt haft 0 frame drops under den her stream. 0 frame drops på 2 timer. Ej, jeg plejer altid at have en smule frame drops. Jeg har ikke haft noget som helst. Det er vildt. Ah, for fanden. Og hvad fanden er det nu, det der? Jeg har virkelig overvejet at rydde op på min liste, fordi... Nå ja, det er rigtigt! Det er den her bane, der er, hvad hedder det... Den her bane, den skifter layout alt efter, hvor hurtigt du kommer igennem den. Det er super fedt. Ah, hold op! Jeg har så mange på min friendlist, der ikke aner hvem er. Jeg tror jeg på min Switch, så tror jeg snart jeg rydder op. Så jeg kan i hvert fald slette 40% af dem. Nogle er online, nogle er aldrig online mere, og nogle snakker jeg ikke med mere. Jeg spiller med, eller noget som helst, så har jeg også på sådan. It's time to clean up. Ej, hold op! Okay. Hvad så? Okay. Hvad tid streamer du på lørdag eller søndag, Niklas? Det er standardtid eller hvad for dig? Yes, super. Så mister jeg jo piss. Okay. Okay. Oh, wait, what? Er det rigtigt det her, jeg er i gang med at gøre her? Thank you.
fuck, der er mange af de der. Det var en genvej. Fedt. Okay, du skyder med, du kaster med benene efter mig. Yes. Okay. Åh nej, ikke en af dem. Modbydelige baner. Nice. Du må lige sige, hvordan det fungerer, Niklas. Nej! Au! Skal jeg starte i game igen? For helvede. Ah, okay, start med det. Okay. Wendy's. Så kan jeg bestille en fast food. Clutch. Oh nej. Oh. Giv mig et save. Giv mig et. Ej. Oh, thank God. Clutch. Bedste 2D. På stående fod. Super Metroid. Super Mario World. Star Trek.
Nej. Super Metroid. A Link to the Past. My World. Ja, kun NS. Bare sådan, lige on top of the head, bare sådan, hvad jeg kan huske. Men ja, jeg kunne, det er så fedt, jeg har jeg kunne godt gå den nemme vej, og så sige, og så tage det første Zelda. Men Der er Super Metroid. Nej. Der er A Link to the Past er bedre end The Legend of Zelda. Jeg kunne sige hvilket som helst 2D Metroid spil. Men på stående fod er det stadig for mig Super Metroid, der er det bedste Metroid spil. Og så er det Super, altså, jamen, what's not to like? Altså, det er et fantastisk spil. Og det er det bedste 2D Mario. I mit hoved i hvert fald. Jeg kunne også godt have sagt Mario 3, fordi Mario 3 er et fantastisk spil. Men Super Mario World er bare lige det bedre. Hvad med dig, Lasse? Hvad er din? Nu når vi er ved det, så kom med din. Jeg elsker, at det her det er et sunken cookie ship. Jeg hedder så, at det er fuld af booze. Ej, så skal jeg for mig. Og Hollow Knight. Hollow Knight er altså også et fucking fantastisk spil. Det er sindssygt svært, men det er stadig et godt spil. Flawless igen det her. Thank you.
Jeg elsker de her måls, der er der er jeg først gang i kommer der. Ah, pis. Hvad så? Men Niklas, hvad så er det bedste, hvad hedder det, er det til et par, ja, er det til et par, hvad er det bedste Link's Awakening? Original eller remake? Okay. Ah, lort. Spændende list. Sonic til Sonic 2 til Mega Drive. Why not? Why not? Spitzen spillers Nintendo 64. Ej, hold op. Du. Molle. Kommer der en mål? Ja, det gør der. Oh, shit. Ah, 26. Lige en. For meget. Jeg tror, vi lander på 1 million, inden vi er færdige her.
Oh shit. Ej, det var dumt. Nå. What the fuck? Kappe. Oh, yes. Jeg kan godt huske, hvad skal. Hvad siger I til, at vi tager bagdøren? Det gør vi, fordi så kan jeg nok gennemføre det. Jeg skal bare lige huske, hvor nøglen er. Bedste 3D-platformer, Lasse. Okay, det var eddermomme hurtigt. Jeg vil lige en top 3, så. Du må virkelig, du må, der er lige, der er mere end, der må være mere end bare Galaxy. Ej for helvede, bare Galaxy. Det kan kun være Galaxy. Ej, hold op. Er det virkelig så godt, Galaxy? Jeg har aldrig... Galaxy spil 3D mig, og har aldrig rigtig sagt mig... Jeg har desværre aldrig rigtig sagt mig så meget. Jeg ved godt, det er blasfemi, mand.
Sjov er det, ikke? Jeg aner ikke selv, hvad jeg vil sige til bedste 3D-platformer. Jeg har virkelig ikke nogen anelse. Ah, pis. Skal du godt, jeg har 33 liv? Niklas, bedste 2D-3D-platformer. Ah, det er smukt. Det er jo. Det er så dumt, det der. Jamen, vi tager bare lige hardcore her. Hold op. Næste spænd. Jeg kan godt klare det her. Vi kan godt. Og sådan, jeg bøffer lidt op i det. Jeg ved det virkelig ikke, hvad fanden jeg skal sige, der er det bedste 2D-platformer for mig. Ej, hvor er det ægget! Hold op. Ej, Niklas er gået til Total Age of Empires mode, eller hvad? Man kan kalde Metroid Prime for en 3D-platformer. Kan man det? Nej, hvor er det? Det er tjernet, det der. Det er bare desværre en af de særste baner i spillet. Så. Nej, det er ikke. Så ved jeg sgu ikke. Jeg har det rigtig svært, fordi jeg skulle spille mange. Jeg skulle spille mange videospil, men jeg har tid at miste shooters. Og eventyrspil. Hold så stop. Ja, hold stop. Ej, nu gør det jo heller ikke nemt for mig selv. Jeg gider ikke at være Niklas, der bruger safe stage. Jeg klarer det her uden. Jeg er hardcore.
tror det bliver for mig. Nej. Nej. Det er Niklas-metoden. Det er ikke champion-metoden. Champion er hardcore. Champion laver fucking fejl. Der var den, Lasse. Oh nej. Oh nej. Ja, hvad så? Første forsøg. Første forsøg. Og så har vi lige en halv time til pause. But it's through the back door. Jeg er enig med dig, Lasse. Det er det. Uden tvivl. Bare ikke noget bedre tål i Mario. Ikke engang Mario Maker slår det. Det her er hands down det bedste tål i Mario, der er lavet. Ladies and gentlemen, Bowser. Nej, det er dumt. Kom så, Peach. Eller Princess Toadstool, er det jo godt nok, men kom så, Bowser. Ja, tak. Så. Bowser er ikke sur. Bowser er skuffet. Ej, det går. Hun kommer og smider noget til mig. Så. Ej. Pis. Ja, kom så. Thank you.
Nej! Oh, that's not good, that's not good, that's not good. Gotcha! Oh. Ladies and gentlemen, there we have it. Mario's adventure is over! Mario, the princess, Yoshi, and his friends are going to take a vacation! Så er der fyrværkeri. Nej, et lille hjerte. Takashi Tezuka. Jeg kan godt lide, at jeg tager godt i alle baner, alle verdenerne, alle områderne igennem. Alle baner, verdener og op. Alle områderne igennem, for at komme tilbage til Yoshi's hus. Nå, men det var Super Mario World. Det gik egentlig smurt. Jeg havde ikke lige regnet med. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at jeg klarede på stream. Og 2,5 timer, det er faktisk meget godt klar. Det er sådan cirka det, jeg klarer også. Hvorpå det? Sound composer Koji Kondo. Special thanks to Keisuke Kato, David Brooks. Shigeru Miyamoto. Ja, det skal vi. Vi skal have stjerne 96. Så det skal vi. Så det skal vi, Lasse. Jeg kan godt lide, at han har en postkasse og en skorsten. Spiny, Parabon, Paragumba, Lakito, Fish and Lakito. Amazing Flying Hyper Bro, Super Koopa, Jumping Fire, Fire Locus, Charging Chuck. Og kommer lige alle bosserne. Sumo Brother, Pokey, Monty Mo, Bullet Bill. Banzai Bill, Mega Mole, Rex. Dino Rhino, Dino Torch, Koopas. Spike Top, Swoopas. Black, Buzzy Beetle. Blurps, Porsche Puffer, Urshin, Rip Van Fish og Torpedo, et eller andet. Boo Buddies, Fishing Boo, The Big Boo, Eeries. Dry Bones, Sparky, Bony Beetle, Hothead, Twomp, Twimp. Fishbone, Ball and Chain, Grinder. Reznor.
Macacubras. Bowser, Morrison Jr., Cooper Jr., Lemmy Cooper, ikke Kuhner, sådan noget der ikke. The end. Sådan der. Ja. Kan jeg ikke... Lyset gøn! Tre for baner. Nej, har vi kun 5 liv? What the fuck? LOL, hvad? Undskyld mig, hvad? Solen har været online for 2 timer siden. Nå, lad os download plans. Ja, god start, god start, god start. Sjovt. Fire dage siden. Ja, det gør det også. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan, Lasse. Åbenbart ikke. Lasse er kedelig. Hvem snakker du i telefon med? Super nysgerrig, det gør.
Jeg kan godt lide Lasse, ikke vidste, at han stod som best friend inde på min Switch online. Han er min Switch friendest. Selvfølgelig. Jeg tror, jeg er jo lige. Det er VIPs, der kommer på den liste. Det er kun til pynt. Jeg mener, at best friends kommer øverst og ligger på list, indtil jeg finder list. Men det er prestigen i det, Lasse. Det var så lidt. Tænker jeg tør ikke rigtig andet. Kommer bare med øksen og smadrer mig. Jo, det mener jeg godt faktisk, der er. Ah, det er noget pis. Nå. Oh, shit. Oh, god.
Okay, der er slippe herinde. Sådan der. Nå, fik vi. Yes. Det er ikke lort af mig, det var en fejl, det der. Kæft for han grim, når han er lille, og han er oppustet. Sådan en totalt choppy i Mario der. Det bliver sidste bane der. Det skal jeg også lige have gemt, selvfølgelig så. Og du gemmer kun i spøgelses... Du kan kun gemme i spøgelseshuset og sådan noget. So I have to. Hvordan er det, man gør? Det her, det så kommer ud. Ja. Ja. Nå. Mine damer og herrer, jeg smutter for jer. Jeg smutter. Jeg stopper for i dag, for jeg skal også på toilettet, så det passer fint nok med, at det bliver det for i dag. Vi gør lige sådan her. Bum. Tak for i aften.
Jeg vil bare lige sige til at starte med. Vi fik gennemført spil på rimelig heftig tid, vil jeg sige. Ja. På lørdag starter vi kl. 16, og det er til 22. Og vi skal spille noget Mario Party, vi skal spille noget Donkey Kong, vi skal spille noget Metroid, vi skal være leder over for Christian og bedømme et eller andet, han laver, og så har Teddy en overraskelse. Han har planlagt et eller andet, Niklas ved en smule om det, vi andre ved jack shit, så det får vi se på lørdag, hvad det er, at han har i gære. Men yes, i hvert fald tak for i aften, og så håber jeg sindssygt meget, at vi ses på lørdag til en fed internet. Kan I have en rigtig god aften.